Hjertelig velkommen her, så Grønne Korn og Østthailand helt oppe i det høje hjørne. Jeg går i gang med at polere min lampe, som I ser her. Nu begynder det så at pisse ned, det er jo noget værre noget. Jeg har for 20 år siden fået bukket sådan 3 lamper her hos Herfølge Kleinsmeden. Ja, godt gættet i Herfølge. Og jeg har en hængende i Solrød Strand på Sjælland. Og så har jeg den her, jeg har her i Thailand. Og så har jeg en hængende nede hos min gode gamle ven, Peganden, nede i Haslev. Desværre har jeg ikke snakket med Peganden i 15-16 år, 17 år måske. Ja, men sådan går det. Det kan jeg jo nok ikke gøre ret meget ved. Men det er i hvert fald noget, der aldrig nogensinde forgår. Det er sådan en lampe her, og hvis den bliver poleret en gang imellem, jeg tror det er anden gang, jeg polerer den. Så ja. Og så skal den jo hen og hænge på huset her, som jeg lige har malet. Forsvandt lyden, den er tilbage. Til huset her, som jeg lige har malet og reageret. Og lampen skal naturligvis hænge her ved indgangen der. Men ja, det har taget mig et par dage at male huset her, fordi det er jo helvedes varmt, og man skal hele tiden sørge for ikke stå i vejen for solen, fordi så tør det, inden det er kommet af kosten, og det er noget møg. Men det var der bare lige lidt her fra Sagonnakorn og Østthailand helt oppe i det høje hjørne. Jamen, så lykkedes det alligevel at få lampen op på plads, og det er jeg da glad for. Om den skal poleres, den kunne godt trænge til at blive poleret rigtigt. Altså, få en til det, der har forstand på det. Jeg ved bare ikke, hvor jeg skal finde ham henne. Så hvis der er en, der kommer ud og forbi og får et måltid mad, så har jeg det, der skal bruges for at lave det.